På et fodboldhold er der måske 2 eller 3, der tisser eller har afføring på pinlige tidspunkter. I bukserne eller i sengen. Flere end 50.000 danske børn lider af inkontinens. Nej, ikke lige nu. Ganske mange børn kan ikke styre deres afføring. Og uanset hvor de er, mærker de ikke noget, før det er for sent. Og hvad tænker en dreng, der har afføring i bukserne, mens han spiller bold? Han glemmer lugten og spiller videre. Det er ikke forældrenes skyld, og det er en myte, at inkontinens skyldes psykiske problemer. Inkontinens er en sygdom, der kan helbredes. Ofte skyldes afføringsinkontinens simpelthen forstoppelse. Kontakt Kontinensforeningen og få den rådgivning og information, der kan ændre dit og dit barns liv.